Godmorgen, venner. I dag er det tirsdag, og jeg skal på udgang. Så i dag tænker jeg at vise, hvordan nu hvor vejret det som nogenlunde er ved at være halvkoldt og gråt igen, så har jeg en anden makeup-rutine, og den, hvordan jeg lægger makeup, og det tænker jeg, at jeg laver her. Jeg har været i bad, så jeg har smidt ansigtscreme ind i mit ansigt. Så nu tænker jeg bare, at jeg går ind med en primer. Tænker jeg først og fremmest, jeg gør. Og imens min primer, den tørrer, når det er, jeg lige har lagt, jeg har ikke lagt den endnu, men kommer til det, så tænker jeg også, at jeg vil sætte lidt, hvad skal man sige, hår extensions på mig. Jeg fik kommentar for, at det passer godt til mig sidst, så det tænker jeg, jeg vil gøre igen. Men af primer går jeg bare ind med den her. Så den tænker jeg lige, jeg vil lægge. Og så lader jeg lige den tørre, og så vil jeg lige lave mit hår. Og så har jeg også en masse ny makeup, vi skal prøve af. Jeg har prøvet, og noget nyt, jeg har fået købt mig ind, vi også skal prøve. Plus jeg har en anden måde nu. Jeg så noget videoværk med makeup, hvor jeg tænker, jeg vil gøre det på en anden måde, end jeg plejer. Så velkommen til videoen. Så lader jeg lige den tørre, og imens vi gør det, så tænker jeg lige, at vi kan sætte min hår extensions på. Jeg har ikke så mange, fordi de fleste af mine hår extensions er dem, jeg er vant til at bruge i det her. De går i stykker. Så det kan godt være, at det ikke bliver det samme resultat, som det har været før her. Men nu vil jeg alligevel at prøve. Og det er også, hvordan jeg lægger makeupen og sådan lidt flere makeup videoer, tænkte jeg også. Passer godt med ind, at jeg lægger mine, hvad hedder det, hår extensions. Så nu må vi se, hvordan det her det bliver, venner. Jeg har gjort det en del gange, men alligevel ikke. Så skal vi ikke bare komme i gang. Så fik jeg lagt det, venner. Eller fik lagt det, sat det, som jeg skulle. Og nu går jeg ind med mit pandebånd her, som jeg fik i en mystery box. Som jeg tænker, hvis jeg kan huske, hvilken mystery box det er, så linker jeg den ind i videoen. Eller i slutningen af videoen. Jeg tilføjer den i hvert fald til videoen. Jeg ved ikke, om det bliver i starten af introen her, at den mystery boxen kommer. Eller om den kommer i det sidste. Så ja. Men, når det så er sagt, så synes jeg helt ærligt, at I skal tjekke min Instagram ud. Den tænker jeg linker til her. Og der synes jeg i hvert fald, at du skal hoppe ind og se, for der prøver jeg at være god til at uploade det, jeg gør mest i weekenderne, hvad jeg laver på en weekend. Og nogle gange så er jeg også god til at lave mine følger og bestemme min dag. Så hvis du en dag vil være med til det, og kunne vælge, hvad jeg skal lave på en dag af de valgmuligheder, jeg giver jer, så synes jeg 100%, I skal tjekke den ud. Og skal vi ikke bare komme i gang med resten af videoen. Så er det concealer. Nej, foundation. Den finder jeg lige. Jeg går egentlig ikke andet ind med den her for MAC. Der er ikke så meget i, venner, så den skal jeg snart
ud at have en ny af, men jeg håber her til november skal jeg have en ny af dem. Som sagt, jeg håber det her til november, jeg skal have en ny af dem. Gør lige min beautypanna ren. Eller våd. Godmorgen, Hattie Svendsen. Jeg har været tidlig op, venner, virkelig, altså. Jeg tror, jeg står klokken 5, vågnede jeg, og så har jeg egentlig bare lagt at slappe af og prøve at sove igen. Og så stod jeg sådan rigtig op, da klokken var 6, så. Men skal vi ikke bare komme i gang? Så tænker jeg, venner, så er det bryntid. Jeg plejer også at lægge pudder, men det tænker jeg ikke, jeg gør i dag. Jeg synes, jeg har fået nok farve i mit ansigt. Jeg har egentlig fået nogle nye brynpinde, som er de her, som jeg tænker, vi går med i dag. Og det her, det er egentlig bare den mørkeste sådan lys af dem. Af de to, jeg som har. Der går jeg med den her. Jeg ved ikke, hvor godt I kan fornemme det. Men jeg tænker, yes, der er stadig lidt farve på fra sidst, at jeg brugte dem. Så jeg tegner ikke sådan dem særlig meget op, fordi der stadig ikke er produkt på fra sidst. Og jeg skal heller ikke have det til at se sådan, hvad skal man sige, overdullet ud. Så det er ikke altid, jeg lige tager brynene og farver dem op med den der. Nu er jeg så sætter dem bare på den her måde. Og det giver også et okay godt resultat for mig selv. Lagde I mærke til, hvad jeg mente med nye produkter? Udover den her, så mente jeg også den her. Jeg har set nogen snakke om den på TikTok og YouTube og Instagram og sådan lidt forskellige. Flot. Så nu vil jeg prøve den, og jeg har faktisk, det her er det anden gang, jeg bruger den, og jeg synes, det er meget spændende at se i dag, om den virker. Fordi at jeg skal til Lue Nielsen og tjekke mit syn med mine kontaktlinser. Og hver gang jeg skal ind i den maskine og teste mit syn med det der, hvor man skal kigge ind i øjnene med allergi og sådan noget. Der smitter mit makeup altid af på det, så jeg krydser virkelig fingre for, at det ikke falder af den her gang. Og smitter af på det. Så det håber jeg. Og så tager jeg lige noget mascara på. Med min vippebukker for Maybelline. Og denne her mascara fra Maybelline, som jeg synes også er god. Og så blev jeg endelig færdig med mit makeup look. Så blev jeg færdig med hår og makeup, venner. Hvad synes I? Synes I, det har været spændende at se med den her video? Og vil I se mere content til mig og se, hvad der sker i mit liv fremadrettet? Fordi der kommer til at ske en masse fremadrettet positive ting her i livet. I en masse kommende videoer, så synes jeg 100% du skal abonnere på min kanal. Det vil gøre mig super glad. Og så synes jeg også, at tryk på klokken, hvis du vil have en opdatering om, hvornår jeg lægger video op igen. Det regner jeg med at gøre lidt mere her for tiden. Men jeg er ikke sikker. Og husk at give videoet et like, og så ses vi næste gang. Min TikTok og min Instagram, hvis du ikke så den længere i beskrivelsen, står
længere ind i videoen står den nede i beskrivelsen. Så ja, men tak fordi I har set med i den her video, og jeg glæder mig til at vi ses meget snart igen. Hej hej!